Hej og velkommen til Gruppe A's præsentation om niveaumåling og den pneumatiske aktuator. Vi vil indledende fortælle om den pneumatiske aktuator, derefter vil vi gå ind og fortælle om de forskellige former for niveaumåling og komme med et eksempel på brugen af disse. Hej, den pneumatiske aktuator, det er den vi vil fortælle om nu. Jeg vil komme ind på hvilke fordele pneumatik har frem for hydraulik og elektriske aktuatorer. Elektriske aktuatorer kan ikke blive brugt alle steder, da der nogle steder kan være eksplosionsfare, hvis der er gasser eller andre brandbare materialer, dampe osv. For eksempel på et tankskib, hvor man eksempelvis skal skære noget over, og man ikke kan bruge en elektrisk vinkelsliber, så kan man, hvis det findes ombord, bruge en pneumatisk sav til det. I forhold til hydraulik kan der også være mange fordele ved at bruge pneumatik i stedet for, fordi at ved hydraulik der har du olien, og der kan forekomme lækager. Det er i eksempel fødevareindustrien en dårlig ting, da vi er nødt til at have hydraulik ud over det hele. Der er det meget bedre med pneumatik, da det er bare luft, og det kan skaffes ved en kompressor. Så vil vi komme ind på, hvordan den pneumatiske aktuator faktisk virker. Den er konstrueret som vist på tegningen ved, at vi har et stempel her i midten, som er forbundet med et cylinderhoved, en membran, et fast stop, et luftindtag eller indlet til luft, pakdåser til tætning, og så har vi vores fjedre i toppen. Den virker ved at trykluft bliver skudt ind i den her side og rammer overfladeareal på vores cylinder. Det gør så, at selve cylinderen vil trække sig opad et givet stykke, indtil den rammer endestoppet. Det tryk, men det er selvfølgelig et kraftgang areal, vi snakker. Er det ikke det, der hedder? Og denne skal være højere end kræfterne, fjedrene leverer. Den anden mulighed for at en pneumatisk aktuator er den her option nummer 2, hvor vi har to stempler, som når trykluften bliver pumpet ind, vil bevæge sig fra hinanden. Det er så den øverste. Vil bevæge sig fra hinanden og dreje på en spindel. Den her spindel, den går så ned og drejer på selve ventilen, som så vil åbne eller lukke i den givne situation. Og det er samme princip med trykluften, skal give en større kraft end fjedrene. På nogle af de her, det er så kommer an på styresystem og ventilblok, vil der være 2 udgange, eller en, der både agerer som indgang og udgang. Johan, vi er med at optage. Vedligehold på den pneumatiske aktuator. Der er nogle enkelte slidedele. Vi har den membranen, som kan blive slidt op, da vi snakker en gummimembran. Det er selvfølgelig det bevægelige areal, man vil snakke om den største slitage. Her vil der kunne komme en utæthed, som selvfølgelig vil løbe ud igennem vores afluftnings- og ud af atmosfæren. Vi har vores pakdåse mellem stempel og cylinderforing, som kan blive slidt. Ja. Sikkerheden omkring sådan en aktuator, der kan man gøre brug af enten en fail close eller en fail open. Og der er forskellige
fordele ved de to. Den ene, den er normally closed, når det er, at hvis der skulle ske en fejl, og der ikke kommer noget signal, så vil den normalt være lukket. For eksempel ved en dampventil, den vil lukke, hvis den ikke får noget signal, sådan så der ikke kommer for meget damp. Eller hvis det for eksempel er til et kølesystem, så vil man køre med normally open, fordi at så vil den stadigvæk kunne køle, selvom der vil være sket en fejl. En pneumatisk aktuator, en pneumatisk aktuator, som ses her, sådan ser den ud i et PI-diagram. Det er den lille bue heroppe, man kan se. Her kan man så se, hvilke muligheder der er, at den pneumatiske aktuator den har muligheden for at sende luft ned til ventilen og luft tilbage til ventilen. Og den kan du så vælge at køre enten den ene eller den anden. Igen, så for at lave et nødstop på den pneumatiske aktuator, så kan man sætte en hurtiglukker herude, som er beskrevet ved punkt 14, så du hurtigt kan lukke luften fra, sådan så man igen vil kunne gå tilbage til sikkerheden, og den enten vil normally lukket eller normally open. Velkommen til anden del af denne guide, som her vil omhandle niveaumålinger af væskehøjder i en beholder. Der skelnes mellem indirekte og direkte måling. Indirekte måling er, hvor niveauet bestemmes ud fra en måling af differenstrykket mellem overfladen og bunden af beholderen. Direkte måling er en egentlig niveaumåling af væskeoverfladens beliggenhed, hvor der ikke skal tages højde for væskens densitet. I procesindustrien er den mest anvendte niveaumålemetode en differenstrykmåling mellem bunden og overfladen. Pneumatisk niveaumåling er en form for indirekte måling. Her er vist, hvordan den kan udføres i ved en såkaldt boblerørsmetode. Et lufttryk bliver skabt i røret her, og det tryk, der kræves for at trykke en boble ud i bunden af et kar, bliver aflæst ved hjælp af en tryktransmitter. Den her metode bliver ofte anvendt ombord på skibe, hvor det er en fordel, at der kan måles med en centralt anbragt tryktransmitter, og der således kun skal føres tynde luftrør ud til de forskellige tanke. Af hensyn til eksplosionsfare kan det også være en stor fordel, at der ikke skal være elektriske installationer ude i tankene. Dog skal det siges, at væsken eller tryktransmitter, hele systemet skal kalibreres efter væskens densitet, således at den ikke er hensigtsmæssig ved større densitetsudsving. Pneumatisk niveaumåling er en form for indirekte måling. Den er her vist ved en såkaldt boblerørsmetode. Det fungerer således, at der gennem røret her dannes et tryk, som er højt nok til at overvinde det modtryk, der kommer fra væsken, og således skabe bobler. Det tryk bliver så aflæst af en tryktransmitter, og således kan den kalibreres efter væskens densitet, og sige noget om, hvor højt væskeniveauet er. Den her metode bliver ofte brugt ombord på skibe, da det har den fordel, at tryktransmitterne kan placeres centralt, og der således kun skal trækkes tyndrør ud til de forskellige tanke. Det har også den fordel, at eksplosionsfare er tæt på elimineret, da det ikke er nødvendigt at have elektroniske installationer ude i tankene. Niveaumåling ved refleksion er en direkte aflæsning af en væskes niveau i beholderen. Det kan gøres ved hjælp af ultralydsniveaumålere, hvor der sker en måling af lydbølgernes udbredelsestid fra apparatet til refleksionen mod overfladen og tilbage igen. Det har den fordel, at aflæsningen er uafhængig af eventuelle temperatur- og densitetsændringer i væsken. Dog må der ikke dannes skum på oversiden af væsken, og ved temperatur over 80 grader kan ultralydssensoren gradvist nedbrydes. Desuden er ultralydsbølgerne afhængige af lufttemperaturen, trykket og fugtigheden. Således kan det
kan dette give misvisende informationer. Et alternativ er en måling med radarbølger, som ikke er afhængige af atmosfæren. Niveaumåling ved lodning er en direkte og meget simpel form for niveaumåling. Det fungerer ved, at et lod hejses ned fra et spil, hvorefter det rammer overfladen, og dette registreres som et slæk på linen af måleudstyr. Således kan afstanden ned til væsken bestemmes. Denne form for niveaumåling har den fordel, at den er helt uafhængig af væskens ændringer i temperatur eller densitet, og samtidig ikke påvirkes af den atmosfære, den arbejder i. Den sidste type niveaumåling, som vil blive omtalt, er kapacitiv niveaumåling. Denne er også direkte. Ved kapacitiv niveaumåling måles kapaciteten mellem en elektrode, som er anbragt lodret i beholderen, fra top til bund og beholdervæggen. Den målte kapacitet er afhængig af, hvor stor en del af kondensatoren, der er dækket af væske eller stof, i dette har en anden dielektricitetskonstant end luftarten over overfladen. Nøjagtigheden af målingerne begrænses af ændringer i materialets dielektricitetskonstant, f.eks. på grund af ændringer i fugtighed, temperatur, densitet eller sammensætning. Vi vil nu fortælle om installationen og afprøvningen af en tryktransmitter. I det her eksempel har vi atmosfærisk tryk, og vores tryktransmitter monteret i bunden af tanken. Den vil så måle, hvor mange meter vandsøjle eller væskesøjle vi har. Hvis vi så noget, der er lidt mere aktuelt, når vi snakker om kedler og så videre, skal ind og snakke om vandstanden i et system, hvor der er andet end et atmosfærisk tryk. Kan vi gå ind og sætte to tryktransmittere på. Dem kører vi så igennem en differens-tryktransmitter og ud til et måleinstrument, en level controller eller noget lignende. Det den gør, det er, at den går ind og måler trykket i toppen af vores tank kontra trykket i bunden af vores tank. Jeg vil så snakke om, hvordan en level transmitter den virker i en praktisk sammenhæng. Og først så vil jeg lige forklare om et system, som jeg har fundet på, i forbindelse med den her forklaring. Her har vi en vandbeholder med en kapacitet på 10 meter. Vi har en level transmitter, LT, det står for level transmitter. Vi har en level controller, LC. Vi har en pneumatisk aktuatorventil. Vi har en pumpe med motor. Og vi har en drøvleventil. Og vi har en vandtank. Det der så sker, det er, at pumpen, den pumper vand op i beholderen. Og drøvleventilen, den drøvler vandet ned i beholderen igen. Blokdiagrammet for det her system, det vil se nogenlunde sådan her ud. Der er en regulator med et set point. Der er en pneumatisk aktuatorventil. Der er systemet her. Og der er en level transmitter, som fortæller regulatoren, hvor meget vandniveauet det er oppe på. Altså procesvariablen. Måden level transmitteren den måler vandniveauet på, det er i det her tilfælde en tryksensor, som i den her, det er en åben beholder. I den her beholder måler trykket i bunden af vandtanken eller vandbeholderen, og sammenholder det med omgivelsestrykket. Altså finder den et differenstryk. Og hvis man kender densiteten på mediet i vandbeholderen, som i det her tilfælde er vand, så kan du finde en meter vandsøjle. Og du kan så indstille din level transmitter til den vandkapacitet, der nu er i din vandbeholder. Hvilket betyder, at 0 meter vandsøjle, det vil svare til 0% på level transmitteren. Og 10 meter vandsøjle, det vil svare til 100% på level transmitteren.
Og igen, level transmitteren, den måler procesvariablen PV. Det der så sker, lad os sige, at vi vil holde et konstant vandniveau på 5 meter. Så laver du et setpoint på 50%, hvilket svarer til 5 meter, fordi 50% af 10 meter, det er 5. Level controlleren, level transmitteren, den sender så et signal, eller den sender så et signal til regulatoren om, hvad procesvariablen den er på. Det vil sige, hvilket vandniveau der er i tanken. Ved hjælp af den procesvariabel og setpointet, så vil regulatoren så lave et udgangssignal. Den vil måle fejlen eller afvigelsen og sende et udgangssignal til den pneumatiske aktuatorventil, som så enten vil åbne sig mere eller lukke sig mere, alt efter hvad udgangssignalet det er. Og det vil så give mere eller mindre vand i vandbeholderen. Om aktuatorventilen den åbner mere eller lukker mere, det afhænger af hvilket system man kører. Om man kører direkte regulering, eller om man kører indværts regulering. Og i den situation, som vi har fundet på her, der vil det være mest hensigtsmæssigt af sikkerhedsmæssige årsager at køre med indværts regulering. Da det vil betyde, at ved sværere signal vil reguleringsventilen lukke mere og mere, og ved fejlsignal eller strømsvigt, så vil den lukke fuldstændig. Hvilket også betyder, at den pneumatiske aktuatorventil skal være en normally closed ventil. Så for lige at opsummere, så samarbejder level transmitteren og level controlleren om at lave en regulering på vandniveauet i vandbeholderen. Man kunne også lave andre systemer, der er mange forskellige systemer, som virker, men vi har valgt at tage udgangspunkt i det her.